Min problemformulering lyder som følger. Hvordan udvikler konflikten sig? Hvordan forsvarer og begrunder Sovjet og Cuba missilopsætningen? Hvordan begrunder USA konflikten? Og hvad gør konflikten for magtbalancen mellem USA og Sovjet? Man kan sige, at Kubakrisen, som er en del af den kolde krig, begynder den 4. september 1961, hvor Sovjetunionen erklærer, at de vil hjælpe Cuba, efter at Cuba har anmodet om militær hjælp fra Sovjetunionen. Modtageren den her kilde, som er fra Sovjetunionens officielle telegrambureau, det er USA og omverdenen, og det er en kilde, hvor Sovjetunionen prøver at retfærdiggøre den her hjælp, de gerne vil komme med. Og kilden er egentlig meget lidt konkret. For eksempel så bliver USA nævnt som aggressiv imperialistkredse. Det kan vi lige se her. Det kan vi se i den her overstregede sætning. Kubakrisen passer rigtig godt ind under den kolde krig, fordi der aldrig bliver tydet til våben eller militære interventioner, men der bliver tydet til mange udvekslinger, informationer og telegramudvekslinger og trusler på kryds og tværs af landene. Og ja, der bliver aldrig tydet til de her drastiske militære midler. 2 dage efter, at Sovjetunionen har erklæret, at de vil hjælpe Cuba, der taler præsident Kennedy til befolkningen, hvor han advarer Cuba. Altså først og fremmest så taler han så til befolkningen og forklarer dem om, hvad det er, Cuba har gang i. Og samtidig så advarer han Cuba om, at de alvorligste problemer vil rejse sig, hvis det er, at man finder offensive våben. Efterfølgende så erklærer Cuba så, at den militære hjælp udelukkende er til defensivt brug. Og det erklærer de i et officielt telegram fra TASS den 11. september 1962. Efter denne her forsikring, så taler Cubas præsident så på en FN-konference i 1962, den 8. oktober, hvor han forsikrer om, at der udelukkende er tale om defensive våben, og det kan vi også se i en kilde fra 1968, hvor justitsministeren Robert Kennedy forklarer, at Khrushchev har angivet, at de her våben, der bliver sat op, udelukkende er til defensivt brug, og at det kun er retfærdigt, at Cuba også har lov til at have defensive våben. I de sidste 2 kilder, som vi har fået i kildesættet, kilde 7 og 8, som er billeder taget i henholdsvis den 14. oktober og den 17. oktober, der kan man, at Cuba og Sovjetunionen så enten har løjet, eller i hvert fald skiftet mening omkring det at have offensive våben på kubansk territorium. Og den her første kilde, den viser offensive våben, og den næste kilde viser, hvordan John F. Kennedy har haft et møde med sine politiske og militære rådgivere omkring de ting, som de har set under de her U-2-flyvninger. Så er vi på det næste spørgsmål, som hedder, hvordan forsvarer og begrunder Sovjet og Cuba missilopsætningen. Så kan vi i kilde 1 se, at Sovjetunionen de forsvarer hjælpen ved at sige, at de vil hjælpe hvert land, som kommer med en lovlig anmodning om hjælp. Og det mener de så, at Cuba gør. De siger yderligere, at de vil hjælpe på grund af, at aggressiv imperialistkredse truer Cuba, og at det ikke er fair, og at de derfor vil hjælpe. Og de her trusler, som de nævner, det er en henvisning til invasionen i Svinebugten i 1961. I alle kilder, hvor Sovjetunionen de udtaler sig omkring de her våben, der fortæller de, at våbnene udelukkende er til defensivt brug, og at de ikke er til offensivt brug på nogen måde, og at de egentlig kun er der, fordi det er retfærdigt for Cuba at have dem. Det kan fx ses i kilde 2, som er et memoir af justitsministeren Robert Kennedy fra et møde med Dobrynin, den russiske ambassadør, i 1962 den 4. september. Her står der: Han svarede, at jeg ikke burde være bekymret, da ministerpræsident Khrushchev havde pålagt ham at give præsident Kennedy forsikring om, at der ikke ville blive placeret strategiske raketter eller offensive våben i øvrigt i Cuba. Så det er ligesom en forsikring om, at vi vil ikke sætte offensive våben op. Og i det her lille uddrag
fra samme møde, eller fra samme memoir, der kan vi se, at Khrushchev igen erklærer, at USA simpelthen ikke skal være bekymret for våbenopsætningen, fordi at det udelukkende er offensiv eller defensiv våben. Kilde 5 er meget interessant i forhold til det her spørgsmål. Det er en tale af Cubas præsident i FN's generalforsamling den 8. oktober 1962. Og her kan man egentlig analysere, at Cubas præsident, han ved, at USA frygter den her socialistiske magtovertagelse i flere dele af verden, og derfor så siger han, at missionerne simpelthen ikke har noget at gøre med de spændinger, der er mellem de socialistiske lande, Sovjetunionen og Cuba, og så USA, men at det handler om gamle spændinger mellem Cuba og USA, fra før Cuba overhovedet erklærede sig selv for at være socialistisk. Så der vil Cuba vil gerne tage afstand fra, at denne her konflikt er en del af den stormagtspolitik, som den kolde krig fører med sig. Hvis vi lige hurtigt kigger ind i kilden, så kan vi lige se på det her citat. Det er godt at genkalde sig, at den spændende situation, der eksisterer med hensyn til mit land, det vil sige den spændende situation, der er mellem USA og Cuba, opstod lang tid før vores revolutionære proces opnåede de socialistiske karakteristika, som den udviser i dag. Altså så tager han meget stor afstand til, at Cuba ligesom tager side i denne her kolde krig, og at de egentlig er en brik i den kolde krig, og det kan man også se i slutningen af kilden. I det her citat. Det er meget ofte sagt her, at Cuba ikke er et stridens æble mellem øst og vest. Cuba er et problem om suverænitet og uafhængighed. Cuba ønsker ikke at føje sit navn til rækken af dem, der er involveret i den kolde krig. Cuba ønsker blot at udvikle sin økonomi og fremme kulturen og planlægger og udvirke en god fremtid i fred. Yes. Og her forklarer han ligesom, at Cuba ikke deltager i den her stormagtspolitik, men at det egentlig er en enkeltstående konflikt, som handler om gamle spændinger mellem Cuba og USA. Yes. Cubas præsident siger yderligere, at USA tidligere har truet og angrebet Cuba ved at sende tropper ind efter en landbrugsomlægning, som koster USA mange penge, og det er ligesom de her spændinger, som gør, at som gør, at Cuba nu har lyst til at sætte defensiv våben op. Hvis vi ser på det næste spørgsmål, så handler det om, hvordan USA ligesom begrunder den her konflikt. Det var jo, kan man sige, Sovjetunionen, som startede den, men det er så USA, som truer igen. I kilde 3, der kan vi se, at USA siger, at Sovjets hjælp til Cuba må ses som et led i den stormagtspolitik, der bliver ført. Det kan vi se i dette citat. Og jeg læser det lige op. Cubas spørgsmål må betragtes som en del af den verdensomspændende udfordring rejst af kommunistiske trusler mod freden. Vi må behandle det som en del af denne større problematik, såvel som i forbindelse med de specielle relationer, der længe har karakteriseret det interamerikanske system. Og altså så ser USA fuldstændig modsat på konflikten i forhold til, hvad Cuba gør. De ser det 100% som en del af denne her, de her store spændinger, der er under den kolde krig mellem Sovjet og USA, som på grund af de her meget store forskelle, der er i de ideologier, de har i de to lande. Det jeg lige har beskrevet med USA's syn på konflikten, det kan også underbygges i kilde 6, hvor Cuba beskrives som et springbræt for Sovjets forsøg på at nedbryde USA's regeringer og hindre demokratisk udvikling. Det her med, at Cuba er et springbræt, det afviser ligesom det her med, at det er en sag mellem Cuba og USA, men henviser mere til, at det er en sag mellem Sovjet og USA, hvor Sovjet så bruger Cuba som en brik i spillet til at kunne opsætte nogle våben og til at kunne true USA. Det sidste diskuterende spørgsmål, det hedder, hvad gør konflikten for magtbalancen mellem USA og Sovjet? Og her er det helt klart, at under den kolde krig, der var der det her mutual assured destruction begreb, hvor landene ligesom holdt hinanden i skak. Og det var også det, som der gjorde, at krigen ligesom var kold, at man snakkede og snakkede, men at der heldigvis ikke kom nogen stor atomkrig.
Og under den kolde krig, der var der jo de her meget store spændinger mellem USA og Sovjet. Og med opsætning af de her missiler, så ændrer Sovjet sig på denne her magtbalance mellem USA og Sovjet, og gør, at de får en meget større, at de udgør en meget større trussel mod USA, i det at de kommer tættere på Sovjet, men at Sovjet har meget større adgang til at kunne angribe USA, hvor USA så ikke kan gøre det modsatte. Og at USA de føler sig meget truet af den her aggression, det kan også ses i justitsministerens memoir. Magtbalancen forskydes i hvert fald betydeligt, og det gør også, at USA overhovedet ikke kan acceptere det, at Sovjet de kommer og hjælper Cuba. Det er også det, der gør, at USA de slår sig hårdt ned og bruger så store ord i f.eks. præsidentens tale, hvor han siger, at USA simpelthen ikke vil acceptere denne her aggression, og at de ser det som et led i den kolde krig, og at de vil tage de nødvendige skridt. NATO bliver også nævnt mange gange, hvor at præsidenten henviser til, at lande på denne halvkugle vil hjælpe hinanden. Og det er også ligesom en måde at vise, at USA de har magten til at tage de fornødne skridt mod en eventuelt sovjetisk aggression.